og velkommen til min nejlaksamling. Nu vil jeg vise, hvor de er fra. Sådan forskellige. Den her, den er fra L'Oréal Paris og Depend, Calvin Klein, Pieces, Beauty UK, Depend, Calvin Klein, Beauty UK, H&M, La Femme, Magis, Lancôme, Oriflame, Beauty UK, Lancôme, Depend, og Pieces. Og jeg har fundet på min egen fransk manicure med massage. Og så bruger man den her. Det er sådan en lidt rosa hudfarve fra Depend. Og så propper man, i stedet for det der hvide, man propper på ved neglespidsen, så propper man noget sylteglimmer på. Og så til allersidst, for at gøre det sådan fuldt, så propper man sådan helt gennemsigtig Calvin Klein eyeliner på. Og så det var det. Hej.